Agnete Wienberg Hansen, du er formand for Danske Skoleelever. Hvad er det især, I bruger resultaterne af PISA-testen til? Vi bruger dem til at starte en debat om de forskellige emner, som PISA ligger fokus på. Altså vi kan se, hvordan det går, for eksempel at vi ikke evaluerer nok, eller vi har alt for få dygtige. Og det bruger vi så, fordi vi kan genkende det fra vores egen skolegang, alle os elever, der er derude. Og så bruger vi det til virkelig at banke hovedet på de voksne, eller sige til dem, at lige her skal vi være rigtig opmærksomme. Nu har PISA-testen jo kørt i nogle år efterhånden, og fra 2015, som er den næste runde af PISA, der kommer der jo et nyt testområde, som handler om samarbejde. Det er jo et område, som danske elever ofte får at vide, at det er vi rigtig gode til. Hvad er jeres forventninger til, hvad det vil vise? Jeg håber, at den viser, at vi er rigtig dygtige til det. Men det er også svært, når det er en undersøgelse, man laver på internettet, hvor det er, at det ikke bare handler om, at man helt naturligt er sammen. Men jeg regner det med, at vi er dygtigere end i andre lande i det her. Men jeg regner med, at vi generelt bare er dygtige, for det er jo det, der er vigtigst, at vi når vores egne mål i Danmark. Resultaterne af PISA 2015 bliver offentliggjort sidst i 2016. Hvad er jeres forventninger og forhåbninger til, hvad de vil vise om de danske skoleelever? Jeg håber virkelig, at vi vil se, at vi har fået flere dygtige elever, færre knap så dygtige elever, og vi er generelt blevet meget dygtige til både dansk, matematik og naturfag. Så det er en virkelig stor forhåbning til, og det tror jeg også, vi kommer til at ske, fordi vi har snakket rigtig meget om at forbedre skolen. Og i starten kommer til at være noget kaos med en ny reform, så jeg tror ikke, at den vil have effekt med det samme. Men jeg håber og regner også med, at vi bliver lidt bedre, end det har været tidligere. Og det er i hvert fald ikke går den modsatte retning, ligesom det gjorde med matematik i år. Tak skal du have.